Hej, Su. Su! Hej. Su! Kom her. Move. Kom så her, hva'? Se min lille skatterbasse her. Hun er rigtig træt. Nu vil jeg. Ej. Su! Ja. Lad være med at høre den pornomusik. Jeg ser cosplay. Godt move. Never do this. Never do this. Fint. Rock Lee, mand. Det fik et chok. Du kommer til Rock Lee. Ja, det gør jeg så. Se. Rock Lee. Fuck. Kan du ikke lige move din pornobog? Jo, tak. Hvor er det hot. Ja. Nå. I'm so scared. Oh god. Det er du. Sig hej, Su. Hej så. Mikrofonen gør ingen forskel, men den ser sej ud. Det er det cool. Nej. Ej. Sugen stener. Vi stener. Vi stener gospel. Hov. Så. Gospel stener. Hvordan? Jeg kan sikkert stave til det. Nå. Godt stener. Vil du have noget sødt i hovedet? Ja, det er det her. Det er sødt i hovedet. Nej, ikke ham. Ikke ham. Han er så ublid. Hvad med ham, Su? Er hun forelsket i ham? Det tror jeg, hun er. Og jeg stener. Så skal jeg se det du ser. Fil alt. Hvor ser det dejligt ud, hva'? Nu bliver du helt jaloux på min smukke tegning. Æd den. Den er ikke færdig. Ej, Su, det bliver her flot jo. Eller noget. Spider-Man. Jeg har lavet et Spider-Man outfit. Su. Se. Kom ind i min Spider-Man-verden. Oh my god. Spider-Man! Hvad så? Hvad så? Det ved vi ikke, hvad la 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 la. Her er nogle ting, du kan lave, når du stener. Installere mannequin. Og her er så en brugsvejledning til det, hvis du har lyst til det en dag. Skal lige ændre min skrift. Det gør du sådan her. Pep, og se her. Han bliver stukket i numsehullet. Ja. Du tænder på det. Nå. Nu vil jeg gå ind og tjekke mine meddelelser på telefonen. Ja. Hold da op. Oh god, vi har en faker.
mange knive, der hedder pjuske. Oh god, Pjuske er blevet efterlignet. Jeg er mega træt, mand. Er du? Jeg gider bare ikke. Så skal jeg kun til de her cosplays. Nå, det er dig, så. Din lille frække hudstøj. You are so hot. I I know. wanna kick your ass and burn it to flames. Skal vi flame din Tag ass? den. Vi griller din røv. Den der. Jeg spyr ild. Det er Harney. Det er rigtig Harney. Jeg er alt stille. Nej. Nej, det My god. Ja. Stine, skal vi stene sammen? Den var god. Nå, nu burde vores YouTube-video være færdig. Hej hej, god tur hjem. Hej hej. Og vi hedder... Ej, det ved I jo godt. Det skal stå der igen. Det skal stå der igen. Piratfest. Fordi jeg godt kan lide at skrive det. Okay, nej, det er fisk. A.k.a. Hvad fanden laver jeg? Nå, det er min storebror, der forvandler mig til en okay. Mimi Bæk. Og I kender alle sammen Mimi Bæk, så farvel. Ja, suvinker. Hej hej. Nu gider vi ikke mere. Hej hej.